Men selvom gysermesteren døde for mere end 30 år siden, så er han ikke helt færdig med at skabe rædsel. En hidtil ukendt film er nu dukket op fra gemmerne. Tre filmruller har dukket op på et filmarkiv i New Zealand. Egentlig skulle de have været smidt ud for længst. Luckily for us, a projectionist, a distributor, we don't well never know who, couldn't bring himself or herself to do that. Optagelserne er endnu ikke offentliggjort, men rullerne indeholder halvdelen af filmen The White Shadows fra 1923, en af de første film Alfred Hitchcock nogensinde skrev manuskript til. De seneste 22 år har rullerne samlet støv i en kasse på filmarkivet i Wellington. This is the only print in existence, so we've obviously got to be very, very careful with the way we do preserve it. Alfred Hitchcock etablerede sig i starten af 20'erne som en klipper og manuskriptforfatter, inden han altså senere blev verdenskendt som filminstruktør. Hvis du spørger mig, så er han den største instruktør nogensinde. Hitchcock døde i 1980. Sidenhen blev forfatter og filminstruktør Christian Brød Thomsen særligt fascineret af Hitchcocks værker. Han har endda skrevet en bog om legenden. Jamen, jeg synes selvfølgelig, det er utroligt spændende, at der er kommet en film, som Hitchcock har skrevet manuskript til. Sidst i 1960'erne mødte Christian Brød Thomsen faktisk instruktøren på optagelse i København. Men først mange år senere indså han, hvad der gjorde Hitchcock til noget helt særligt. Hitchcocks store kunst var, at han inden for Hollywoods rammer kunne skabe, jeg vil sige avantgardefilm, jeg vil sige eksperimenterende film. Hitchcocks fans over hele verden leder fortsat efter resten af optagelserne. Ja, det er vist det, man kalder en cliffhanger. Og fra sidste